Som I kan se, så er det slottet bagved, og jeg har råbt hurra, men det lykkedes ikke at få dronningen ud og vinke videre. Men så har vi også sunget nogle første sange, nogle andre. Og så er det, at de har... Ja, okay. Og så er der ikke mere...